awesome. Very, very good. His eyes are amber eyes. Why? Oh.くーちゃん、det er rigtigt. Ja, det er nede på græsplænen og sådan noget. Ja, ja, ja. Ja, og der, så er det nogle gange, jeg kommer ingen steder. Så er det lidt svært at forlade sin stand. Hvis du finder mig, så kigger jeg lige forbi dig. Yeah, yeah.